into my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I denne uge har jeg fået besøg af en sangerinde. Hendes navn er Yvonne. Hun har sunget i masser af år, og hun har faktisk lige for nylig udgivet en helt ny single, der er til at høre på Spotify og alle de her steder, man nu lytter til sangene. Den hedder En Sommervind. Velkommen til, Yvonne. Tak skal du have. Og hvordan gik det, må vi så fristes til at spørge, hvis der er nogen seere her, der ikke har set programmet. Hvordan gik det for dig? Ja, jamen det gik jo fint, og, men jeg vandt jo ikke. Men det var heller ikke det, jeg egentlig kom derfor. Jeg kom derfor at prøve, altså det var jo kæmpe at få lov at stå på sådan en stor scene. Ikke? Så det var det første. Vi taler om boksen i Herning, ja, og der er vel 5-10.000 mennesker, ja, blandt publikum. Ikke? Ja, det var jo en kæmpe oplevelse, og jeg synes, det var helt fantastisk. Og så mødte jeg en hel masse mennesker, som var fantastisk at snakke med. Nogen man kan måske samarbejde med fremadrettet. Og så på den måde var det en helt fantastisk oplevelse, ja. Og der er vel også en anden ting, der er vigtigere. Nu hvor du havde taget beslutningen om, at du skulle være solist, præcis, så er der vel ikke noget bedre udstillingsvindue, nej, end, hvor alle danstopinteresserede, de nærmest er forsamlet for lige at præcis kigge mod scenen. Ja, ja, præcis. Så det var selvfølgelig en af de vigtigste grunde til at være der. Og så er der måske en chance for, at de siger næste gang, at Yvonne bliver nævnt, nå, var det ikke hende? Det håber jeg. Det håber jeg. Har du haft noget feedback på din optræden her i boksen? Ja, ja. Der har været rigtig mange, der synes, det var en god sang og en god optræden. Og, ja, så det har været dejligt. Men Yvonne, når du får præsenteret en sang, er der nogle specielle ting, du kigger efter i sangen? Altså, er det vigtigt, at den skal handle om et eller andet bestemt? Er der et eller andet med, at det skal være noget, som du kan identificere dig med, før du vil indspille den? Jeg synes i hvert fald, det er måske det der, at identificere sig med den. Den skal tale til mig, den skal give mig noget følelsesmæssigt. Fordi hvis ikke den gør det, så kan jeg jo heller ikke levere den med den følelse, jeg synes, en sang bør have. Så lidt skal den have. Det kan jo også bare være en glædefølelse, altså, hvor det ikke behøver at være som sådan en dyb tekst, men hvor den repræsenterer glæde, jamen, så er det den følelse, den giver mig. Men den skal sige mig et eller andet. Og det er både tekst og melodi, der måske sådan skal sige mig noget. Ikke? Det skal sådan lidt hænge sammen. Ja. Og det er jo det med danstop-sange i almindelighed. Der findes jo danstop-sange, der vælger at protestere. Det var John Mogensen jo fantastisk, ja, dygtig til. Og så findes der jo også danstop-sange, der kan få os til at blive en lille smule melankolske og en, ja, lille smule triste og ked, ja, af det. Ja. Og der har vi den her dybe sammenhæng med countrymusikken, der jo ofte, ja, handler omkring et eller andet bestemt i den her sangskrivers liv, som han så er nu så har valgt at skrive om. Ja. Det med at have en sang, der kan være trist, som, ja, du bliver ked af, ja, er det noget, du sådan prøver at holde dig lidt fra? Eller er, nej. Det, nej? Nej, det synes jeg ikke, fordi der er jo ikke noget i vejen med at synge en sang, der gør en ked af det. Det har vi alle prøvet. Det er jo det igen, det fører mig lidt tilbage til det der med at gøre noget folk, synge noget folk kan identificere sig med. Og det kan man jo også med sange, der gør en ked af det. Det bruger man jo I sin egen hverdag, det her med, så er man ked af det, så lytter vi til sange, hvor vi er ked af det, og så arbejder vi os ligesom ud af den følelse, og så er det lige pludselig nogle andre sange i radioen, man fanger med ørerne, fordi man ligesom er igennem en proces, ikke? Så. Og livet består jo af hvide og sorte sider, og så er, ja, der det der er grå en gang imellem. Ja. Nu skriver du ikke selv, nej, sange, men du har ligesom, var du inde på før, også været ender at dirigere en lille smule på, hvordan sangen skulle være, for at den ligesom fingede dig ordentligt. Ja. Har du overvejet at gå ud og lave bestillingsjobs, altså, hvor man jo allierer sig med en sangskriver og en komponist, og så siger, jeg havde den her oplevelse engang, og den kunne jeg faktisk godt tænke mig at lave en sang om. Ja, det har jeg overvejet. Og jeg har også nogen, jeg vil henvende mig til. Jeg er begyndt at skrive lidt selv, men det tager jo tid. Altså, det tager tid for at blive en god sangskriver, så jeg har brug for lidt hjælp fra nogle gode sangskriver.
Der er jo mange, der har klaret sig ganske udmærket ved ikke selv at skrive sange. Elvis Presley er et glimrende eksempel på, han skrev ikke så meget som den eneste strofe selv i hvert fald. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Så hvis man bare kan få nogle andre, Peter Belli for at tage et eksempel også, hvis vi holder os til danske, han har jo ikke rigtig skrevet nogen sange selv. Nej. Men han har været god til at vælge ud, hvad sang han kunne tænke sig at synge, og i hele taget også nogle gange få sange ind, som passer overens med noget, som han selv havde oplevet i sit liv. Præcis. Så derfor kunne det jo være nærliggende at sige, okay, lad dem, der er gode til at skrive, og så lad mig komme med idéer til, hvad jeg kunne tænke mig at synge om, så det kan gå ind og blive et hit. Det er rigtigt, det er jeg helt enig i. Jeg øver mig stadigvæk i at skrive, men ja, lad dem, der er gode til det, gøre det, og så hygger jeg mig lidt derhjemme. Og du har bemærket i forbindelse med en sommervind, at du faktisk har et pladeselskab på. Jeg troede slet ikke, der eksisterede pladeselskaber mere. Kan du fortælle lidt om, hvad de gør for dig i den forbindelse? Jamen, de sender det jo ud til de forskellige radiostationer og de forskellige medier for mig. Og støtter mig omkring det. Og de kender forskellige journalister, som de sætter mig i kontakt med. Jeg skal for eksempel snart over til Danmarks Radio P5 til Danstoppen. Og så skal jeg... Der er en, der hedder Robin Cox, som er interviewer mig og sender det rundt til alle radiostationerne. Og det er alt sammen i kraft af pladeselskab, som sætter mig i kontakt med forskellige personer. Så det gør de for mig, ja. Så de tager sig både af, at du bliver promoveret lidt, og de tager sig også af at sørge for, at sangen kommer ud de rigtige steder? Ja. Og er det noget, du vil anbefale andre også at begynde på, det her med at arbejde med et pladeselskab? Fordi i dag, der er det jo meget ofte sådan, at man måske selv laver det hele, fordi det er blevet lidt lettere med at have et studie selv, for eksempel. Ja. Og man kan reelt set lave alt hjemme fra computeren. Men du mener stadig ikke, at der er behov for pladeselskaber? Det synes jeg. Jeg synes virkelig, det er så moderne i dag, og man kan så mange ting selv. Men jeg synes virkelig, at man skal tage pladeselskaberne med. Jeg synes, vi skal støtte hinanden i en meget digitaliseret verden, og lige få noget samarbejde ned på et plan igen. Det synes jeg. Fordi det er godt nok at have flere inputs forskellige steder fra, som kan støtte og hjælpe hinanden og vejlede hinanden. Ikke? Og jamen det kunne jo være, at pladeselskabet kan sige, ved du hvad, jeg har lige den rigtige fotograf. Jeg ved lige med den sang, der kan han lige lave det billede. Altså der, pladeselskabet i sin tid arbejdede på en måde, men måske man kunne udvikle det, så vi havde et bredere samarbejde i forhold til pladeselskabet. Så jeg synes bestemt ikke, man skal give op. Jeg synes, man skal holde ved. Ja. Så det synes jeg alle andre kunstnere. Og det er jo også igen en god ting at have en professionel mand eller kvinde indover, når det kommer til egentlig at kunne promovere. Altså fordi journalister tænker jo i vinkler. Ja. Altså det er vigtigt at have en rigtig vinkel. Så kan det godt være, at du laver en ny single, whatever, vil en journalist sige. Ja. Hvad er historien bag? Og der kan man måske brainstorme lidt med pladeselskabet. Ja, eller hvad præcis. Gør du i dit tilfælde? Præcis. Jamen det gør jeg jo. Jeg har jo Henrik Sørensen, som jeg taler med jævnligt for at se, hvad kan vi gøre, og med det her, og hvor skal jeg sende det hen, og gør du det for mig, og jeg er simpelthen så ked af det, jeg synes, det kunne godt have været anderledes, og selv der, altså, så hjælper man også der hinanden, ikke? Og så der har pladeselskabet og ham i særdeleshed støttet op om, det er sådan, det skal være, det er bedst sådan, og ja, det er fantastisk. Og når du nu har været med i boksen, du har sunget en duet med René Frans, og du skal altså så også ud og optræde lidt. Hvad har du så gjort der? Fordi en ting er jo at optræde rundt omkring til halvballer og fester, hvor man skal spille sammen med Taylors. Mm-hmm. En helt anden ting er, som jeg også var inde på lidt tidligere, og så rundt i landet med sin danstopmusik, for eksempel med et sing backtrack eller med et band, eller hvad man så vælger. Mm-hmm. Hvad har du gjort, og hvad er dine planer for at komme rundt i Danmark og optræde med din musik? Altså det kan jo skræddersyes til stederne, hvor man kommer hen. Men vi har lagt ud til de forskellige plejehjem, der har vi allerede sendt materiale ud, så de kan kontakte os. Og hvem er vi, når du siger vi? Ja, og når jeg siger vi, så er det Anders Tind fra Fenders og jeg, som har lavet en lille due skræddersyet til ældreforeninger, hvor vi ville synge nogle af klassikerne, både de lidt nyere klassikere og de gamle klassikere.
Ja. Og Anders, jo, som er forsanger i Fenders, har jo også nogle gode sange at tage af, må man sige. Vild med eventyr og så fremdeles. Ja, præcis. Ja. Ja, det har han. Det er jo ikke helt solist. Det er nærmere det, jeg vil kalde en duo. Det er nemlig en duo. Hvor blev solisten Yvonne af i det her? Hvor blev solisten Yvonne af? Ja, det er rigtigt. Hun er der stadigvæk, fordi jeg har jo også Yvonne & Company. Så det kan godt være lidt, der er meget omkring mig, men hvor jeg tager ud som solist. Også til ældreforeninger, ja. Som Yvonne & Company? Som Yvonne & Company. Eller og hvor er Company henad så? Company kan være pianist. Det kan også, man kommer med singback, ja. Der er man jo bare et helt orkester på retten. Så Company kan godt være lidt lille. Men det er forskelligt, men vi kan også komme i... i stor regi, ja. Men det er man nødt til i dag, tror jeg. Man kan ikke bare holde på et punkt. Man er nødt til, der er økonomi og sådan noget, der skal hænge sammen, også for ældreforeninger, så man kan ikke bare komme ud med et firemandsorkester. Det kan ikke lade sig gøre. Men for mig er det jo også vigtigt, det er vigtigt i den her sammenhæng, at den der kemi mellem publikum og mig, når jeg står og synger. Men når du nu skal rundt her sammen med Anders Tind, så fristes jeg jo til at spørge, om I så ikke også burde indspille en sang eller to? Jo. Altså, vi har allerede indspillet en sang. Nå, det har I gjort. Ja, det har vi faktisk gjort. Og den kommer snart ud, så? Altså, den kommer... altså, I ville kunne finde den på DK4. Der er som på DK4. På et tidspunkt, så kommer vi der. Så jo, det har vi. Men det er måske mere en Europop-lydende sang, så jeg ved ikke, man kan aldrig vide, men ja, der kommer sikkert flere numre for os. Ja. Er det vigtigt at komme ind på den her danstop, DK4, ja. Jeg tager den lige forfra. Ja. Er det vigtigt at komme her på DK4's danstopliste? Ja, det tror jeg da. Jeg synes, DK4 de yder en god indsats for kunstnere som os, som er glade for danstopmusik. Så det synes jeg bestemt er vigtigt. Det gør jeg. Mm. Så der er en kendskabsgrad, når I kommer rundt, så folk forhåbentlig efterspørger og siger, åh, vi skal også lige have duetten. Ja, præcis. Præcis. Det er jo det, man stille håber på. Ja, det er det. Og så, når vi nu taler DK4, så kommer Sommervind jo også. Der kommer jeg også i DK4 med den. Ja. Og er det sådan, man tager ind og optager det i studiet også, så der kommer en til stedet video ud, hvor man står på en scene, eller hvordan fungerer det på DK4? Ja, det er, så man kommer ind og bliver optaget på en scene. Så, med playback selvfølgelig, ikke? Og så synger der, ja. Og så er det jo sådan en hitliste, hvor man enten ryger ind eller ud. Det må man jo tage. Er det seerne, der bestemmer? Det er seerne, der bestemmer. Ja. De kan være barske, de kan jeg sige. Ja, de kan de. Ja. Og det er vel også noget nyt for dig. Sådan, altså en ting er, at du har stået optrådt i mange år og stået på scenen. Der lærer man jo, hvordan man skal gebære sig nærmest på en scene. Ja. Men det er vel anderledes, når man står på en scene foran tre eller fire kameraer fra DK4 og i særdeleshed på boksen. Ja. Var det sådan, at du virkelig måtte gennemtænke, hvordan du skulle gebære dig på scenen og stod rigtigt? Eller var det bare noget, du tog, som hvis du havde stået ude i en lokal hal et sted sammen med Teknas? Ja, selvfølgelig gennemtænker man jo... hvad man skal gøre. Og især i boksen, vil jeg sige, der er det jo vigtigt, fordi der er jo kamerafolk på en anden måde, som render omkring os på scenen og sådan noget. Så der skal man jo lige have... Og så er det også det, at det er jo en stor scene. Altså, der er jo altså langt fra den ene ende til den anden. Så hvis man gerne vil nå publikum i venstre side, så er man altså nødt til at lige løbe. Vi løber ikke, men man går i hvert fald stærkt for at nå over i højre side, ikke? Sådan nogle ting skal man jo tænke på i forhold til, når man er ude i weekenderne. Der behøver man jo ikke at bevæge sig så meget for at nå folk med foran sig. Og der kan folk jo blive distraheret, hvis man bevæger sig alt for meget. Ja, det dur heller ikke. Det går heller ikke. Nej, det dur heller ikke. At det sidder og bliver rundtosset. Ja. Men så tager dig og Anders ind i studiet hos DK4, når I har en ny single her, og så får den indspillet, så den kan blive vist på DK4. Ja. Hvad skal der til for at slippe igennem nåleåret der? Jeg kan forestille mig, at der er rigtig mange, der godt kunne tænke sig at blive spillet på DK4. Ja. DK4 ringede til mig. Om jeg havde lyst til at være med. Men jeg tænker da, at man skriver til DK4, og så sender man det ind, man har, og så håber man, man bliver udtaget. Men jeg var så heldig, at jeg blev ringet, og det er jo igen noget, der kommer af René Frans og vores sang, så at de ringer til mig, tænker jeg. Så det er jeg jo rigtig glad for.
Nu er det heldigt, du kan passe børnene i dagtimerne, og om eftermiddagen kan du tage ud og spille på et plejehjem, eller hvad man så ellers kalder det i dag, omsorgscenter, eller hvad vi har navnet efterhånden. Mm. Og det betyder jo så, at den her musik, som du igennem hele livet har holdt så meget af, det er en væsentlig del af dit liv stadigvæk. Hvad er det, hvis du sådan kunne sætte ord på, at den her musik, den giver dig i hverdagen og i dit liv? Den giver mig glæde. Altså ren og skær glæde. Altså musikken har altid været det. Hvis jeg har haft en trist dag og er ked af det, der kan jo være så meget, man er ked af som menneske. Går jeg i gang med at synge, så føler jeg en glæde. Og det er det, den gør ved mig. Musik gør mig simpelthen glad. Ja. Og det er derigennem, jeg ligesom kan udtrykke mig, udtrykke mine følelser. Og det at kunne udtrykke sine følelser igennem sang, det gør meget for mig. Altså, det synes jeg, det er fantastisk, man kan det. Og nå andre mennesker igennem sang, igennem tekster. Det er fantastisk. Og hvad med dine børn? Mm. De har jo så været vokset op med det nærmest. Mm. Er det sådan, at de selv er blevet inspireret til at komme ind for den, musikkens verden? Eller er det sådan, at de siger, nej, vi har oplevet en mor, der gerne vil synge hver dag. Vi skal aldrig nogensinde ind for musikkens verden. Min store dreng, han er trommeslager. Ja. Så han er inspireret? Ja, altså han startede allerede som 3-årig og er jo et fantastisk talent. Han kunne jo spille rene rytmer som 3-årig, spille status quo, og den fik ikke for at ligge på de små trommer. Og har spillet hver dag siden. Så ja, han har taget det til sig. Den lille, han er mere til motocross. Det er ikke helt det samme. Men han er stolt af sin mor og synes, det er fantastisk, og synger fantastisk. Men det er ikke der, han brænder. Man skal jo også have plads til at vælge, hvad det er, man har lyst til at lave. Man. Og der kan man sige, at du har været heldig. Du har vokset op med en mor, der selv var sangerinde, og en far, der var fornuftig, og så for du blev uddannet til pædagog. Præcis. Ja. Hvis du skulle give et godt råd til andre, der går rundt og har drømme, ligesom du har, hvad vil dit gode råd så være til dem, hvis de sidder ude og kigger med og siger, ej, fantastisk, det vil vi også gerne kunne gøre. Ja. Giv aldrig op. Altså, din drøm, den er vigtigst for dig. Så giv aldrig op. Og der kommer modgang, men måske er det et langt, sejt træk for at nå sin drøm. Men man skal aldrig give op. Man skal føle herinde, hvad man vil, og det skal man respektere og gøre noget ved. Og man skal holde fast i det, uanset hvad ens mand siger, eller ens mor og far siger, og så fremdeles. Uanset, så hold fast i drømmen. Det synes jeg. Dermed er vi nået frem til vejs ende, Yvonne. Ja. Tusind tak, fordi du gav dig tid til at kigge forbi. Tak, fordi jeg måtte komme. Og held og lykke med dine mange sange, og vi kommer helt sikkert til at se meget mere til dig i fremtiden. Det gør I, det håber jeg. Og til jer derude vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I valgte at kigge med. Jeg håber at se jer alle sammen tilbage igen i næste uge. Welcome to my world. Won't you come on in? Hej, mit navn, det er Stig Ulriksen, og velkommen til Politisk Magasin Indefra. I dag har jeg fået en folketingskandidat med. Han stiller op for Venstre her i Randers. Hans navn er Simon Ø. Simonsen. Velkommen til, Simon. Jo tak. Jo tak. En helt anden ting, som jeg godt kunne tænke mig at høre din mening om, det er jo også, når vi snakker arbejde. Vi har noget, der hedder udbud. Det vil sige, at tingene skal i udbud, og så kan virksomheden byde ind på opgaven. Og det, der jo hed til at ske, det er jo ofte, at den pris, som der bliver budt ind med, den kommer aldrig til at holde stik. Og tingene kommer altid til at tage lidt længere tid. Og i værste fald, ja, så kan det godt være, at dem, der har fået opgaven, de når at gå konkurs inden da, efter de har fået pengene og fået ført dem over til et nyt selskab, som skal ud og finde et nyt selskab til at fuldføre opgaven. Ja. Hvad skal man stille op der? Jamen, det er svært. Det er svært. Du tænker på de udbud, der er i byggebranchen. Metrobyggeriet, for at tage det for eksempel. Der, eller når der skal bygges et ny offentlig bygning i Randers, for eksempel, fra bunden af. Så er der et polsk firma, eller et tysk, eller italiensk, eller spansk, eller hvor de ellers kommer fra, der så vinder udbudsrunden, fordi de var billigst. Ja. Burde der være flere parametre at spille på, som anmeldelse af, hvor godt firmaet klarer sig og deres historik? Jo, men der er også nogle gange nogle politikere, som
som ikke vælger det rigtige. Altså, jeg kan da huske dengang, der var jo en statsminister dengang i sin tid overrulede indkøb af nogle tog, og ville absolut købe dem i Italien. Det fik jo katastrofale konsekvenser for vores egen togfabrik, som lige pludselig ikke havde noget arbejde, og det var noget værre møg, vi fik den i. Det kunne ikke bruges for det at sige det. Det kunne overhovedet ikke bruges. Og var det en minister, der gjorde det, mener du? Eller? Ja, det var sådan set, det var faktisk Nyrup, der kørte igennem der. Og hvad var grunden til, at han kunne gøre det nu? Kender jeg ikke så meget til sagen, så jeg venter til at spørge. Nej, jeg skal heller ikke kunne sige det, men jeg kan godt lide, når man i fortiden hvor der har været foretaget nogle fejldispositioner, så kan jeg godt lide at finde ud af, hvem var det rent faktisk? Hvem var personen? Det kan jeg så godt lide. Så du har søgt aktindsigt for at finde ud af, hvor på? Ja, men det har stået rigtig mange steder. Nå. At der var diskussioner frem og tilbage, og det er også rigtigt, at togfabrikken hernede var jo også en stor spiller og havde været leverandør til DSB i mange, mange, mange år. Og man ville også gerne kigge på en anden. Men det var nogle helt ubrugelige tog, de fik fat i dernede. Men prisen var billigst fra Italien. Det var sikkert det, der lå til grund for det, var det ikke det? Jeg har faktisk hørt, at det ikke var billigst. Nå. Det er i hvert fald ud i at være langt dyrere, end hvis man havde valgt den lokale løsning, ja, kan man sige. Ja. Men jeg synes jo ikke, staten i det, altså i det hele taget synes jeg ikke altid, staten er så fantastisk god til at køre indkøb. Altså, der har været rigtig mange eksempler på dårlige indkøb, skat, EDB. Jamen altså, hvem har ansvaret? Altså, lad os bare tage skat. Nu nævnte du skat og EDB. Ja. Altså, hvem har ansvaret? Lad os nu sige, at det var din virksomhed, Simon, og du skulle have et nyt system op at køre. Vil du bare købe et nyt system ind, og så bare sige, så skrotter vi det gamle, inden vi overhovedet har fået tjekket, om det nye, det kører? Det er utroligt vanskeligt, og lige nøjagtigt EDB er også en rigtig dårlig sag for mig, fordi jeg løb ind i et voldsomt problem i 2003, hvor vi havde købt en konkurrent over på Sjælland, men en konkurrent på Sjælland var kommet vanskeligheder, og vi endte så med at købe delene ud af det bo derovre. Overtog medarbejderne, købte rettighederne, købte varelageret og kørte sådan set bare videre. Så viste det sig jo faktisk, at virksomheden derovre var større, end vi selv var. Og lige pludselig havde vi fået lidt bruger på et ben, og lige pludselig havde vi flere produktionssteder, som vores EDB ikke kunne håndtere. Vi havde jo stadigvæk også, eller havde dengang også systuen i Polen. Så vi havde nogle lagerlokationer forskellige steder, altså stof og læder og trædele, der lå. Noget lå her i just Tørslev, noget lå derovre og noget lå dernede. Og så fandt de kloge hoveder ud af, at når nu vi alligevel skulle have flere brugere, så kunne vi lige så godt lige få et nyt EDB-anlæg, som kunne håndtere de der tre lagersteder, som var det største problem. Og jeg var heldigvis ikke i den gruppe, som sådan en brugergruppe, som skulle sætte det sammen med EDB-leverandøren. Det er jeg da glad for. Men det gik jo helt galt, fordi vi fik aldrig det EDB op at køre. Vi endte faktisk med at skrotte det. Må I så bruge det gamle system igen, eller hvad gjorde I? Vi brugte faktisk det gamle system. Vi fik aldrig det nye system op at køre. Så det er altså ikke så let, som det lyder, at få den slags ting implementeret i en virksomhed, hvis ikke det fungerer fra starten af. Også hvis det, som i det skattestilfælde, er et helt unikt system, som der ikke findes andre steder. Man skal hele tiden, og det var faktisk også min indgang dengang, at man skulle gå efter et standardsystem. Man skulle ikke lave nogle tilretninger, men bruge et standardsystem. Og det skulle man nok have gjort. Man lod sig snakke i den her brugergruppe til, jamen, så kunne man lige lave det. Og så gik det altså i. Og der kan man vel sige, at der havde det jo hjulpet dig, hvis du selv havde haft en ekspert ansat i virksomheden, der kunne have været en modpol til de her kloge huder, der kom og skulle sælge løsninger til jer, ikke? Jo, men vi endte jo faktisk også med at ansætte en EDB
ekspert i selskabet, som skulle tage sig af det her ting. Men det var altså noget langhår og noget. Det tog lang tid. Det var svært. Altså, det var faktisk en problemstilling af en samme kaliber, som Randers Reb havde. Det var faktisk også samme EDB-system, som Randers Reb også løb ind i. Vi havde lidt samarbejde med Randers Reb for at prøve på at presse leverandøren lidt til at få taget fat i de problemer, der var i systemet. Kunne man ikke have brugt de to gamle systemer? Jeg går ud fra, den virksomhed, I købt, havde et system, der vel havde fungeret indtil da, og I havde et system, der fungerede hos jer. Selvfølgelig er det lidt mere, besværligt, men i hvert fald indtil man var sikker på, at det nye system kørte, så var det jo rart at have bibeholdt et, der fungerede. Ja, eller to, der fungerede. Jeg tror, vi gik over til Excel. Jeg tror, vi var så desperat på et tidspunkt, så vi gik i Excel. Men det er da fint. Det samme har vist initiativ. Og så sådan nogle Pure-tabeller og sådan nogle ting, vi arbejder meget med det, det kan jeg godt sige nu. Men tilbage og væk fra IT-systemer, der ikke fungerer. Tilbage til din valgkamp. Hvad skal du så bruge tiden på her i den kommende tid, til det valg, vi endnu ikke kender datoen på, kommer? Vi åbner faktisk på onsdag en ny en valgbutik mere nede i St. Mortens gade, nede ved Brødregade, hvor vi har en stor butik, der står tom, som vi lige har lejet i sådan en pop-up valgbutik frem til valgdagen. Og det har jeg så sammen med Michael Aastrup, som er den anden kandidat her i Randers. Altså jeg er kandidat i Randers Nord, og Michael Aastrup er kandidat i Randers Syd. Og vi har fælles valgkontor. Vi har også et valgkontor på Hvidevej op i Randers Nord, hvor vi holder vores møder, koordineringsmøder, fællesmøder og møder med hjælpere. Hvor mange er ind over sådan en valgkampagne for dig, Michael? Altså, hvor mange hjælpere har I, der støtter op? Jamen, Michael har jo simpelthen en hær af hjælpere. Og jeg kan jo prale med, at hvis man kommer og hjælper i min kampagnestab, så bliver man ikke imodsagt, og der er heller ikke noget, man får lov til at lave lige hvad man vil, fordi vi har ikke ret mange i min kampagnestab. Jeg har også den første krone i donation til gode stadigvæk, så det er stadigvæk min egen penge, det foregår på Venstres kampagnebudget. Og de her penge, som du nu skal bruge af det egne lommen indtil videre i hvert fald, Simon, hvad skal det så bruges til? Hvad er det, du har valgt at sætte fokus på for at gøre opmærksom på dig selv og gøre opmærksom på dine synspunkter? Er det internettet, du skal ud på de sociale medier, eller skal du rundt og hænge plakater op, eller er der avisannoncer i stor stil? Altså, plakater har vi ikke ret mange af. Altså, dels når vi har en lille gruppe hjælpere, så har vi jo problemer med at få dem op og få dem ned igen. Så vi har ikke så mange plakater. Vi har lavet et fælles banner, Michael Aastrup Jensen og jeg, et fælles banner, som vi hænger op, som vi stiller op på marker og på stræder på sådan et stativ. Dem har vi en hel del af, der bliver sat op i hele Østjylland. Så er der jo flyers, pjæser, uddelinger af pjæser. Jeg har ikke uddelt nogen pjæser endnu, fordi jeg synes ikke, jeg vil stå nede på Rådhustorvet, før at der er trøje på knappen. Så står jeg dernede, men altså, jeg synes ikke, man skal stå dernede. Der er stået fra andre partier i det sidste, altså lige siden jul, tror jeg faktisk. Og det synes jeg ikke. Jeg venter til, at vi, da jeg trykker på knappen, så kører vi. Og så bliver vi nok nødt til at stå og dele pjæser ud og ulejlige gæster, der kommer gående i gaden.